Nu er åbent hus godt overstået, og nu sidder jeg her, og lille værksted bliver ved med at blive fyldt mere og mere med de ting, der bliver afhentet i den her uge. Nu her på søndag, der er det første søndag i advent, så der skal vi have klar og have tændt det første lys. Så jeg vil lige vise, hvordan man går ind og binder en adventskrans. Man kan binde adventskrans på mange måder. Man kan også købe en kransebund, som er bundet. Men jeg synes jo, det er lidt skønt, når man går ind og binder sin egen. Og det behøver jo ikke i gåseøjen bare at være gran. Man kan sagtens blande alt muligt stedsegrønt ind sammen med. Og jeg vil sige, jo flere ting I finder af de stedsegrønne ting, jo smukkere er det. Bland buksbommene og taksene og hvad I ellers kan finde af gode ting og sager i jeres haver. Den krans, der ligger herovre, den er bundet af lidt af de forskellige grønne ting. Og det giver altså et meget smukt spil, også når det tørrer lidt. Den måde, man gør, når man går ind og binder en krans, det er, I tager jeres gode bindseltråd, suser lige rundt et par gange og drejer den rundt om sig selv. Fordi så er I sikre på, at den bliver siddende. Når I så begynder at sætte jeres ting på, så sørg for, at I får lagt helt ned til bordet. Det vil sige, at mange gange så er man slemt til lige at få trukket den lidt op på kransen, men så får I den der halmkig ind, når I nu sætter jer ned ved kaffebordet. Så sørg for, at I lægger jeres bund ned på bordet, det grønne helt ned til, så I ikke får det grimme kig ind til halmen. Og så klipper I jeres ting ind i nogle passende længder. Hvis I ikke kan tumle det hele i hånden på én gang, så bind halvdelen, og så giv den med stoltråden, og så læg på igen. Så I behøver ikke at gøre ligesom jeg, hvor I gør det hele vejen over. Så kører I lystigt løs. Og det er bare vigtigt, at I får gemt, at I ikke får de her kig ind til halmen. De små buksbom her er også rigtig fine, og især hvis de får lidt glans bagefter, en lille smule lak og en lille smule glitter, så giver det faktisk et rigtig smuk overflade. Når I så har bundet hele vejen rundt, og I skal have lysene på, så er det meget vigtigt, at lysene sidder rigtig godt fast. I kan købe spyd i rigtig mange blomsterforretninger i brugsen, og de er forskellige steder. Men I kan også gå ind og købe sådan en elefanttråd her, og så klippe den i nogle passende længder. Når I skal ind og tråde lyset, så går I lige ind og varmer dem, så I kan komme ind i stearinen. Og så sætter I dem ind i. I et lys som den her, der er 4 cm i diameter, der er det fint, at I bare har 2 stokke i. Hvis I ryger op og har et lys, der er 5, 6 eller 7 cm i diameter, så sæt 3 stokke i for en sikkerheds skyld. Så klipper I dem lige til, og så kan I fæstne dem ned. Og så står det rigtig, rigtig fint. Suser det ingen steder. Hvis I nu gerne vil lave en adventskrans, som skal op og hænge, så er det også utrolig vigtigt, at den hænger rigtig godt og rigtig stabilt. Mange gange, så altså i gode gamle dage, der bandt man bare det bånd, den skulle hænge i, ned rundt om kransen og bandt en god knude. For en sikkerheds skyld, for at I er sikre på, at den ikke render nogen steder, så bind en knude, lim den, og så lige sørg for at sætte den fast, også på elefanttråden med en lykke her. Så kan I nemlig stikke den hele vejen igennem halmen. Så har I jeres knude her med båndet, og som er limet, så I er sikre på, at den ikke suser nogen steder. Og så kan I vejne den her på bagsiden og lægge tråden op under. Så er I helt sikre på, at den ikke suser nogen steder. Og det er godt, at den ikke ryger nogen steder, så pas godt på, at I får den fæstnet godt. Så kan I se nogle af de adventskranse, jeg har taget med nu her. I kan se, man kan jo pynte på rigtig mange forskellige måder. Den her over er blevet pyntet meget let med nogle fine kogler og lidt af stjernerne. Jeg har ikke pyntet den særligt tæt, fordi lige præcis når man laver den grønne blandede bund, så er det rigtig sødt, at man får kigget ind til de forskellige grønne materialer. Så har jeg lavet en herover. Jeg kan godt lide lidt at lave de her, der har lidt humor. Og sådan en rød en som den her, der synes jeg jo, det er lidt sødt med de her små filtpynt, hvor der er et lille rådyr og et lille egern. Og der kan man sige, at her har jeg så en del mere pynt på, men det er fordi, det er en helt ren grankrans, der er lavet. Samme teknik, som der er brugt, vi brugte her på den grønne, den samme teknik er brugt herovre med koglerne. Vi kan se, om man kan kigge herover. Der har jeg bare bundet lystigt. Det tager lidt tid at lave de her, hvor man går ind og binder dem på. Der har jeg bundet alle de kogler, jeg kan komme ind imellem skillene.
så er der nogle få kogler, hvor det er lidt svært. Dem har jeg været inde og lime bagefter. Men den er bundet på samme måde, som den grønne krans er. Jeg synes, sådan en koglebund er utrolig smuk. Men man kan også blande, hvor man blander koglerne, binder dem på samme måde sammen med sit græn, og så fester lysene bagefter. Den lille sløjfe. Jeg kan godt lide både adventskransen uden sløjfe, men jeg synes også, det hører sig til. Når I skal lave sådan en sløjfe her, så får vi lige en lille stoltråd der. Sådan. Så går I ind og laver den første båndende. Her kan man sige, at der er en forside bagside, det gør ikke så meget. Men nogle af dem, der skal I lige have den tvistet i hånden, hvis der er en markant forside bagside. Så laver I den første lykke. Den næste lykke. Og så kan I blive ved, an på hvor mange lykker I gerne vil. Når I så har lavet lykkerne, så der hvor I har fingrene, som er jeres midte, der går I ind og sætter jeres stoltråd, klipper den ind. Og så er det vigtigt, at I får samlet rigtig godt heromme, så den ikke suser for jer bagefter. Sådan. Så kan I vælge, hvis I gerne vil lave sådan en sløjfe, hvor man ligesom har knuden derinde, at så kan I tage den ene båndende her og køre den ind her. Så ligner den sådan en, ligesom man rigtig har bundet, at den har den lille fine knude. Og så kan I rette enderne op og så feste den ned i jeres krans. Så kunne den lave en fin bund her sammen med lyset. Så nu er det bare at komme i gang, fordi på søndag er det første søndag i advent, så der skal vi have tændt det første lys. Kan I have en glædelig jul og komme godt ind i det nye år.